er røvsygt. Vi skal lade være med det stik der. Ja, men det er derfor, jeg bare vil have direkte kabler til. Jamen det kan vi ikke jo. Jo, det kan man godt. For det er jo bare 12 volt stik, det der for helvede gode. Det er bare direkte til batteriet, det der, når du sætter det der i faktisk. Ja, men vi skal jo have sådan den starter, når vi tænder motor eller sådan noget shit jo. Ja, hvis vi nu er ved at lave trække linjer, det er jo bare en kontakt. Digge. Så kan vi bare slukke den. Skal vi altså den herover? Nå, så skal du bare kontrollere det, hva'? Ja, for i stedet for at bruge hul i det lort der. Der er jo sgu da lige skal bruge en knap, hvor der ikke bliver brugt alligevel. Knap. Nej. Stop loving you. Stop loving you. Stop loving you. Why should I? David. Hvad? Ja, det er sgu det. Det var en Renault. De har jo fyldt af bilen, ja, det har de nok, det er. Shit. Klip hvor den lige er, hvor den er optaget. Så låsen, så kan den ikke slette det igen af sig selv. Så trykker man bare på play eller? Nej, så låser den det, så safer den, klak, så, kan den ikke, så skal du sætte den og låse det op i computer og tage det ud. Ja, men mindre der så kommer alt for mange videoer, så sletter den sig selv efterhånden. Nej, jeg sletter ikke det der. Ikke det, du har safer. Nå, nej. Det er selvfølgelig, den kan have 10 saved filer. Og så hvis du trykker den igen på den 11., så sletter den 11. Ja. Og næsten så 10, og den sletter den ikke.